seven, six, five, four, three, two, one, go! Gennemsnittet har det været. Jeg har været parret med. Okay. Sådan noget, det du sagde. God tur. God tur.
Jeg kan vise, at de andre på røven. Så slipper du bare bremsen. Der er lige lidt rødder der, hva'? Skal der på ned i kørsel? Sketchy.
for that. And Jen? Thank you.
Sorry.